stykker, ikke? Vi har det her. Vi kører derudad. Det er sådan der. Det er der, hvor spiller på hejer. Og så kommer der omkring. Og der er det oppe på Ryebækkenet, ikke? Så det er to stykker. Det er samme rytme. Så der, jeg startede med at spille der, så der omkører sig herovre. Ja, lige præcis. Og vi laver bare de der fills der, ikke? Så skal vi sige, at vi kører to gange igennem. Ja. Og så er to så... fills, og så det tredje, det er... Det er derovre på, ikke? Og omvendt. Ja, vi prøver. Er du klar? Ja. Ja, det var en takt, ikke? Så den tager vi tre af, og så kommer det der trommefjord. 1, 2, 3.